Hej og velkommen til Crazy Life. I dag skal vi lave en chilismagning, som I kan se. Og i dag taber jeg ikke min chili. Det er en bonsai chili i dag. Og den burde være lidt stærkere end den sidste. Og min kære ven her, han fik den største, fordi han vandt et væddemål. Og jeg tabte. Den der tabte skulle have den mindste. Ja, det er Rigtig dårlig væddemål. Ja. Så. Men ja, lad os komme i gang. Og som sagt, skal han starte. Nej, vi skal spise den sammen. Okay. Nej. Jo. Jeg kunne virkelig ikke lide den. Jeg hader den. Nå ja, vi har taget den før, men hvor vi glemte at optage. Du tager den med mig. Ja. 3, 2, 1. Er du stærk? Kom nu. Hvad er det skidærk? Kom nu. Du har ikke bidt i den. Jo. En gak. Aha. Prøv at se min chili for helvede. Ej, fuck. Den er sgu da skide stærk for dig. Ej, fuck. Jeg kan virkelig lide det. Finish. What the fuck? Og jeg har stadig helt min chili tilbage. I am the winner. Okay. En tyk. Okay. Folkens. Spis det engang. Jeg slugte den bare. Og han tykkede sin, det gjorde jeg ikke. Jeg slugte bare min. Jeg snydt igen. Nu skulle du bare tage en snackpeber eller lidt andet. Nej, min var en chili. Jeg har lige fortalt folkens, hvad jeg gjorde. Hvad gjorde du så? Ikke noget. Ej. Jeg kan ikke lide snackpeber. Du har bare slugt den uden at spise den, mand. Nej, faktisk ikke. Er den stærk? Kom så, skal jeg lige tage det? Nej, det skal du ikke. Hvorfor ikke? Okay, bare tage det. Jeg er lige glad. Kunne du mærke mig stærk? Ej, men den der stilling, der er tykket. Spis du selv den? Ja, jeg kunne ikke få den af. Jo. Det er noget med mælk, fordi den er ikke særlig stærk, men det er fordi, stillingen ligger lige her. Det er ikke fordi, den er stærk. Så har jeg taget mælk hurtigere. Er den færdig? Nej.
alle sammen. Det var sgu fedt. Og selv, jeg tror stadig, han har det lidt stærkt. Ikke så meget. Så meget. Den anden, den var faktisk lidt stærkere, synes jeg. Ja, den var måske lidt stærkere. Det kan være, at vi ikke lige har fået taget nogle gode, nogle helt munden nogle. Okay, nu bliver det så fint igen. Okay, den var så stærkere. Den her måske lige lang vej, men ikke lige så stærk. Men det var faktisk rigtig fedt. Og det her korn alligevel med mælk. Du tager det bare. Må jeg med mælk? Nej, jeg hælder op til dig, hvis det er for stærkt. Så hæld op. Finder. Det er sgu ikke en skid stærkt. Så samler jeg bare lige alle kornene op, så røg ud af min chili. Så tager jeg æd. Eller så why not? Tyk dem. Jeg er lidt mere stykke i min tunge. Fuck, du er dum, mand. That's it. Kan du ikke mærke det? Alligevel, nu ligger det ude på, ude på. Altså kernerne, det er dem, der gør det. Så stærk var lige det. Altså, det er gået over nu. Mm. Nu er jeg bare tørstig. Mine, de ligger helt ude på tungen. Ah. Men det var alt for den her gang. Tak fordi I var med. Hej hej. Vent, jeg har noget at sige. Jeg prøver at skaffe nogle lidt stærkere chilier til næste gang. Så hvis I er klar på den, kommer der en chili til mere. Vi ses. Hej.